Nu er jeg hjemme, og nu skal vi indenfor. Så ja, lad os gå ind. Og det her, det er så min after school routine, så jeg håber, I kommer til at kunne lide den. Så ja, jeg synes bare, vi skal til at komme i gang. Så når jeg kommer hjem, så tager jeg min skodisk af. Og så tager jeg min sko af, og det her med nogle bakterier. Jeg ved ikke, hvor mange der har råd til dem, men ja, dem tager jeg bare af. Og nu er jeg så lige herinde, og der står, jeg kan godt stå op til en halv time, hvor lige at se, hvordan jeg har set ud i skole, og så kan jeg tage min telefon og tage selfies. Og når jeg så har lagt min sko, skal jeg finde noget at spise. Det første, jeg gør, det er at tage til lærerne. Jeg har tænkt mig at lave en lakse sandwich, og det gør jeg med det her fuldkorns rugbrød sandwich brød. Nu lægger jeg noget italiensk salat på, jeg sørger for at lægge det på bunden. For det er jo ikke fedt at lægge det på toppen, vel? Så ja. Nu tager den her lakse på mere, jeg kan godt se, at jeg har allerede taget noget af den. Men det jeg gør, det er bare først, jeg kører og tager et stykke herover. Det er vigtigt at have vasket fingre, når jeg gør det her. Og der tager du bare et ordentligt stykke laks. Altså, det her det er jo kun til dem, der godt kan lide laks. Det er ikke så fedt, hvis man ikke kan lide laks. Når jeg er færdig med det, så tager jeg bare laksen og lægger på. Så en god laks. Og den koster bare rigtig dyrt. Så jeg ved ikke, hvor mange der har prøvet at lave den her sandwich. Det smager rigtig, rigtig godt. Den tager så god, og også fordi jeg selv har bagt den. Den squash tærte, og jeg elsker dem. Der er æg og bacon og squash i, og ja. Når jeg kommer op på mit værelse, laver jeg ikke lektier. Det første jeg gør, er at jeg sætter mig min computer og går på YouTube. Så YouTube, here I go! Nu ser jeg nogle make-up videoer, jeg tænker, at jeg vil se den her Kylie Jenner make-up tutorial. Så ja. Nå, jeg tænkte lige, at jeg ville træne min stemme lidt. I don't wanna be that silly boy, stumbling down the streets, my friend. And I don't wanna be that silly boy, stumbling down the streets, my friend. 'Cause underneath my skin there's an ego, and underneath this town there's an ego. 'Cause underneath my skin there's an ego, underneath it's an ego. 'Cause underneath my skin there's an ego. Ja, jeg ved, jeg er god. Hvis I synes, jeg skal melde mig til et eller andet, så skriv det ned i kommentarerne. Og så vil jeg selvfølgelig gøre det for jer. Så hvis der er nogen, der skriver det, så gør jeg det selvfølgelig, når jeg bliver gammel nok, så tager de X-Factor. Jeg kan lige få et ekstra nummer. Jeg tænker, jeg gerne vil have Locked Away. If I got locked away, and we lost it all today, telling you honest. Tak for det, Lammer. Jeg tænkte, at jeg ville sove lidt, for jeg begynder at blive lidt træt af at synge. Så, babbages. Er den god? Tusind tak fordi I så den her video. Jeg har lavet sådan en video før her. Jeg synes det er rigtig hyggeligt at lave. Det var egentlig det jeg lavede når jeg kommer hjem. Det gik meget på at spise, men det er også det jeg gør meget. Så ja, jeg tror faktisk det er det. Hvis I kunne lide den video, må jeg gerne give den tommel op med og kommentere. Bye bitches.